Vi bliver nødt til at finde på noget sindssygt til næste video. Hallo. Hvad hvis vi bruger helikopteren igen? Kæft, vi bliver nødt til at finde på et eller andet nyt, jo. Så tager vi en kendt med. Men fuck, gider være med i en puls musikvideo, altså. Du så fucking dope. Wow, I ser fucking dope ud. Puls. Du så fucking dope. Gør dine drømme til virkelighed. I love it. Bada boom, bada bang. Hey baby, der er knald på. Hun fortæller jeg Nina Cristiano Ronaldo. Yeah, whatever man, put det på min regning. Snup de der shots, og så ender vi i hegnet. Hånden om mit skridt, sidden lige i jern. Sådan er hvor vildt hun er. Boy, det er derfor du er på. Baby, let's go. Du så fucking dope. Jeg ved, jeg har sagt det før, men du, du får mit hjerte til at slå. Du så fucking dope. Og jeg ved, jeg har sagt det før, men du, du maler mine skyer blå. For du så fucking dope, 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 dope. Du så fucking dope. Jeg ved, jeg har sagt det før, men du, du får mit hjerte til at slå. Du så fucking dope. Og jeg ved, jeg har sagt det før, men du, du maler mine skyer blå. For du så fucking dope, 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 dope. Tag min hånd og kom, kom, kom. Jeg har det som en lille dreng, lille